Odense. Ja, det var altså ved at være absolut sidste chance for at kunne komme ned på Anarkist Beer Lab Foodhouse, eller hvad det hedder, og se Brian Mørk Show live i aften. Altså, hvis du hører det her tirsdag, hvor det udkommer, så er det jo i aften. Det er jo i aften, vi laver showet. Så du kan ikke vente til i morgen, eller du kan ikke vente ganske få timer. Det er fordi, det er lige om lidt. Og til alle jer, der hører det her efter tirsdag, sur røv, I kan ikke komme med. Det er jeg ked af. Vi laver nemlig Brian Mørk Show live nede på Anarkist Food and Beer Lab, eller hvad det hedder. Og i Odense, og det er jo ikke kun mig, det er jo Andreas Bo kommer. Hold kæft, han er god, mand. Han er noget af det bedste. Og Jacob Wilson kommer. Shit, Moses, hvor han er også bare god til det her Brian Mørk Show, pjat. Og så laver vi jo på sådan en aften, der laver vi jo to shows. Du betaler for et show, men vi laver jo to hver aften. Og så tror jeg, det er sådan noget med, at man kan købe mad dernede og drikke deres øl. Det tror jeg faktisk, jeg har tænkt mig at gøre i morgen, eller i aften, eller i forgårs. Hvornår du nu hører det her. Jeg synes, du skulle gå ned på internettet. Gå ned på internettet. På en ikke-seksuel måde, og gå ind på Anarkist Beer Lab, eller hvad det hedder, og køb en billet. Jeg tror, man køber den på deres hjemmeside. Ja, ellers kan du google Brian Mørk Show og anarkist. Jeg er ikke anarkist, så det eneste, der dukker op, tror jeg, bliver anarkist i Odense. Jeg håber kraftigt, at vi ses, fordi Brian Mørk Show på anarkist. Vi har gjort det en gang før, hvor det var pisse sjovt. Nu gør vi det igen. Jeg håber, vi ses dernede, du. Hej jo. I aften er vi ikke i studiet, vi er tilbage på gode gamle toppers i gode gamle elskede Kolding. Mine gæster er nogle mennesker, jeg aldrig har mødt før. Alt det og intet mindre i Brian Mørk Show. Nej dog, tusind tak. Tusind tak. Sikke en velkomst. Ja, det er jo en velkomst, som vi plejer at få her på Toppers i Kolding, hvor næsten alle menneskerne er stamkunder, stamgæster, kan man næsten sige. Alle her ved, hvad der kommer til at foregå, og jeg er den eneste, der ikke rigtig ved det, fordi jeg ikke har mødt vores gæster endnu. Det er nogle sjove typer, men som I alle sammen ved, så er det jo sådan i Brian Mørk Show, at gæsterne bliver sjovere for hver gang, vi laver et show. Og det har vi gjort i, vi udgav show nummer 400 i sidste uge. Vi har gjort det her i 6 år, og det bliver skækkere og skækkere hver gang. Hvilket betyder, at det er okay. Det har nok været okay kedeligt i starten, egentlig. Men vi skal møde vores... Er I klar til at møde vores første gæst? Ja. Nej, hvor er jeg lettet over det. Vil I så ikke gøre mig en tjeneste og give en kæmpe stor hånd til en caster til naturfilm? Giv ham en hånd! Ja, tak. Jeg vil så lige... Jeg bare sætte dig ned her. Tak for det. Caster, kan vi starte med at få dit navn? Rille. Jeg hedder Rille. Nille. Rille. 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 Ja. Rille. Rille Rum. Rille Rum. Rille Rum. Rille Rum. Ja. Velkommen til. Tak. Er det, du døbte Rille Rum simpelthen? Nej. Nej, nej. Er det kunstnernavn? Ja, det er kunstnernavn. Ja. Hvad er dit rigtige navn, Sumte? Michael. Michael Rum. Ja, Michael Rum. Ja. Men jeg skal kalde dig Rille. Ja. Hvor kommer navnet Rille fra? Det, det kommer fra min mor. Ja, men er det, jo, det må komme et sted fra, tænker jeg. Der må være nogen, der er blevet inspireret til at kalde dig Rille. Nej, hun hedder Rille. Din mor hedder Rille? Du opgiver efter din mor? Hun hedder Rille, ja. Nu kan alle jo herinde se dig med deres egne øjne, men ja. Lytterne, der sidder derude, kan jo ikke se dig. Er du... Du er en kvinde... Du er en mand... Du er en... Du er køn, jeg ved godt, det må du ikke spørge om i 2022, men hvad vil du sige, du er du en herre, er du en mand, er du en kvinde? Det kommer an på, hvilken rolle jeg skal være i. Du forstår ikke, hvad mener med det? Det kommer an på, hvad du skal bruge. Er du begge, er du både mand og kvinde? Jamen det kommer an på, hvad du vil have. Hvad kunne du tænke dig? Ikke noget personligt. Det er ikke til mig, jeg tænker på. Det var ikke mere... Altså, nej. Står du op og teaser, Kasper, om det? Ofte. Ofte. Ja, okay. Jamen, så er jeg med. Lad os op til din karriere. Jeg har fået... kan også ligge med. Og tease simpelthen? Ja. Jamen, det behøver du ikke. Jeg har engang stået på hold, mens jeg tissede. Nej, nej. Hvorfor det? Ja, fordi jeg skulle tisse. Og du stod på hold? Ja. Altid også. Det var til gymnastik. Ja, ja, ja. Mere så tissede jeg. Ja, ja, ja. Tak for det. Det var som springvand. Ja. Tak for det. Ja. Kan jeg hoppe til din karriere? Vi kan også snakke om tis. Nej, nej, det er okay.
Jeg har hørt, at du er caster til en naturfilm. Ja. Ja. Kan du prøve at fortælle os, hvad går det ud på? Det er film, der handler om natur. Ja. Ja, så langt er jeg med. Men hvad så finder jeg dem, som skal være med i det. Ja, og hvem er det som regel? Og det kan være alle mulige. Det er tit nogen, der er meget naturlige. Ja. Jamen lad os prøve at tage din sidste opgave. Hvad er det sidste opgave, du har lavet? Jeg har lavet en bæverfilm. En bæverfilm. Ja. Men du har ikke lavet den, du var kun castet til den. Jeg castede til det, ja. Jeg var castet på en bæverfilm. Ja, ja. Hvad hedder den? Hvad hedder den bæverfilm? Er nogen af jer, der har set den? En fræk bæver. Jeg begynder at blive i tvivl om, hvad du mener med naturfilm. Hvis jeg skal være helt ærlig. Filmen, der handler om naturen. Ja. Og så finder jeg dem, som skal spille med. Tak. Og spille rollerne i filmen om den frække bæver. Ja. Hvad var den frække bæver? Hvad hed den film, der var før den? Den hed En fræk hest. Er alle filmene frække film? Ja. Ja. Undtagen den slemme gnu. Laver du, og du skal være ærlig. Det er mere nicheproduktion, vil jeg sige. Du skal være ærlig. Laver du pornofilm? Nej, det gør jeg ikke. Nej. Jeg laver fræk naturfilm. Ja, tak for det. Vil du sige, der er meget seksuelt samkvem i de film, du laver? Jamen, det er helt naturligt. Ja, tak. Hvis man går ud i naturen, så ser man tit dyr, som er helt naturligt. Gør man det? Ja, det gør man faktisk. Jeg har ret tit ud i naturen. Jeg tror ikke, jeg på noget tidspunkt har set nogen. Blåmejser, de knipper hele tiden. Det er derfor, de fløjter jo. Det er derfor, de fløjter jo, fordi de leder lige hele tiden. Aha, altså. Så er de bare, så kommer knæpper. Ja, altså, det er jo det, blåmejser. Det er det yderligste fugle i hele, hele faunaen. Jeg har ikke set det passer. Så bare sige, i min erfaring har jeg ikke set nogen dyr derude i naturen passer. Har du aldrig set det? Nej. Du skulle se min film. De er meget eksplicite. Ja, det kan jeg forstå. Men det vi begyndte på, altså, du havde da spørgsmål. Ja, jeg synes, du ligner, du havde et spørgsmål. De film, du laver, du kaster til. Ja. Lad os sige frække bæver, for eksempel. Ja. Er det en film, hvor man bare ser bæver, der passer? Ja. Og det er der et marked for? Det er ikke et stort et, men altså, men det er der. Ja. Hvor mange er dem? Det er hver tredje søndag. Er der et marked, hvor vi sælger det? Ah, du er ikke der ved. Det er Bogense, vi er i Bogense. Ja, på torvet i Bogense, der har vi et marked hver søndag, hvor vi sælger fræk film. Ja. Så har jeg en lille bod, og så står jeg og siger, kom. Okay. Og så har vi også live shows. Med dyr. Hvad gør det med naturfilm. Jamen, så live show, hvad mener du med det? Ja, pip show. Hvor du lige har et par blommeiser inde. Ja. Går det til den? Ja, tak for det. Ja. Jeg vil gerne høre meget mere om din naturfilm, men vi har lige en til gæst, vi skal med. Ja, det er fint. Som jeg har glemt, hvad var allerede? Har menneskesmugler. Ja, tak. Nej. Hvad? Nej, var det det? Jo. Så vi kan gøre noget ved det ekko der. Er det meget højt, dit ekko? Det ved jeg ikke. Jo, det er det. Nå, det kan vi gøre noget ved. Mine damer og herrer, giv en kæmpe stor hånd til vores anden gæst. En menneskesmugler. Giv mig en hånd. Velkommen til. Sid ned. Tak. Ja. Velkommen til dig, du. Skal jeg sætte glasset for dig på gulvet? Jeg troede ikke, du havde set, jeg havde det med. Nå, fordi du er ret god til smule. Ja, du er til smule. Ja, tak. Jeg stiller det her. Skal vi ikke starte med at få dit navn? Jo, det er Jimbo. Jimbo? Ja. Jimbo. Nej, Jimbo. Ja, okay. Jimbo. Dit efternavn er Bo. Ja. Jim. Jimbo. Jeg kalder dig Jim. Ja, det er da fornuftigt. Jeg bliver kaldt Johnny. Men jeg kalder dig bare Jim. Er det... Det er helt fint. Altid. Det er helt fint. Jeg vil jo gerne i princippet være anonym. Så det er ikke dit rigtige navn? Det er det ikke, nej. Nej. Det er Johnny. Ups. Jim. Jim. Jeg kan så godt forstå, at du gerne vil holde dit navn anonym, fordi det, du laver, det er... Ja, det er jo ikke 100% lovligt, er det? Nej, det er, hvad man vil kalde lyssky. Ja. Så mere kan jeg ikke sige om det. Jamen tak, fordi du kom. Det var så lidt.
Må jeg ikke prøve at grave lidt ind i det? Det må du gerne. Jeg må jo sikkert høre detaljerne præcis om, hvordan det foregår, eller hvor det foregår hen, men hvordan kommer man ind i, hvordan falder man pludselig ind i en branche som menneskesmugling? Ja, der går du lidt for tæt på. jamen, det var et spørgsmål om, at jeg arbejdede som tømrer, hvor jeg rejste rundt og byggede ting sådan fra hånden til munden, ikke? Jeg byggede sådan nogle små træskeer. Som tømrer, du byggede træskeer? Ja, snittede træskeer, ikke? Ja. Så mest salatbestik. Det er nemmere, fordi de er ikke helt så små, så bliver det så... Men det skulle være fra hånd til mund, simpelthen. Det var meget vigtigt. Ja, det var et råd, jeg fik af min far. Og var han også tømrer? Nej, han var menneskesmugler. Og han sagde, det skal du aldrig blive. Det skal du aldrig. Det er alt for besværligt. Men hvad skete der så? Du gik jo fra at være tømrer til at være menneskesmugler. Jamen, fordi der er ikke rigtig penge i salatbestik. Nej. Det er der simpelthen ikke. Altså, jeg har solgt det på en marked i Bogense. Jeg har så senere set det i nogle film, det bestik. Hvor det blev brugt helt anderledes, end jeg har regnet med, vil jeg så sige. Men det er en anden historie. Ja. Men der er ikke rigtig penge i salatbestik, og hvad sker der så? Jamen, så var jeg på ferie i Kypern. På Kypern? Nej, i Kypern. Nå, hvor ligger det her? ja, det er rigtigt, det er en ø. Det er en ø, ja. Ja. Men det er, fordi jeg er vant til at holde kortene tæt til kroppen. Aha. Også på kroppen. Jeg har faktisk flere kort landkort på kroppen. Ja, netop. Altid. Landkort. Ja. Men jeg var på ferie på Kypern. Ja. Bare dig? Min salige hustru var med. Åh nej, er det en sørgelig historie? Nej, hun døde. Så det var, så det var meget fint. Det var meget fint, det gik ikke så godt. Det gik ikke så godt? Nej, det gjorde det ikke. Men hun var i live, da du tog hende med på til Kypern? Ja, ja, men ikke hjem. Det var da en frygtelig... Ja, det var en frygtelig madforgiftning. Og en voldsom madforgiftning. Ja. Hvad havde du fået at spise? Jamen, det var, hun, det var fordi, jeg havde lavet nogle skeer dernede, som hun spiste med. Og de var ikke, dem havde jeg ikke fået gjort rent. Så jeg tror ikke, det var salaten, der var noget galt med. Jeg tror, det var bestikket. Ja, næste til at spørge, hvordan laver du en træske, hvis den er så giftig, at bare det at spise med den kan slå din kone? Jamen, jeg kender ikke træsorterne i Kypern. Så det, jeg ved ikke, hvad det var. Men hun spiste, hvad fik jeg at spise? Det var noget salat. Ja. Jeg tror, det var... Og det spiste du med salatskeer, simpelthen? Ja. Hun brugte salatbestik til at spise ske. Ja, ja. Altså, det andet er jo spild af bestik. Ja. Hvis du først tager et bestik for at tage det, og så bruger et andet bestik for at spise det. Ja, selvfølgelig. Ja. Præcis. Hvad sker der så? Hun spiser salat. Ja, og så får hun et ildebefinde. Ja. Jeg kører hende så på stranden, fordi det er der lige efter middag, hvor vi tænker, nu skal vi ned og have noget sol. Hun har et ildbefind, ja. Men jeg vil gerne på stranden. I havde aftalt, at I skulle på stranden? Det var aftalen. Ja, ja, jeg havde smurt mig ind og alt muligt. Hmm. Altså klædt om og alt det der skal til. Jeg er ikke så meget for sådan nogle sommerferier, hvor det er varmt. Nej. Men nu havde hun fået mig med, så skulle vi satme os på stranden. Ja. Hvad sker der så? Jamen, så ligger hun jo der på det der håndklæde. Og vi ikke med ud af bade, eller hun reagerer ikke. Og så er hun død. Hvad gør du så i den situation? Ja, jeg griner da ikke. Jeg synes, det er rimeligt. Nå, undskyld. Jeg lige fortalte, min kone er død. Liggende på stranden, mens jeg er ude og bade. Jeg sad på sådan en vandcykel. Og kaldte på hende. Undskyld, jeg fanger ikke lige det morsomme. Nej, det undskylder jeg virkelig, virkelig meget. Jeg tror, det var en nervøs reaktion, jeg havde. Ja, det var på så tragisk en historie. Ja. Lad mig spørge mere alvorligt. Hvad gjorde du så? Jamen, så er problemet med, at jeg skal have en med hjem, jo. Ja, til Danmark. Ja, og det kan man ikke bare lige sådan. Nå. Og så brugte jeg erfaringerne fra min far. Så jeg tænkte, så smuglede jeg hende bare hjem. Hold da kæft. Ja. Nej. Nej, jeg mener ikke, hold kæft. Nej, okay. Så jeg smuglede hende hjem. Ja, men hvordan hulen gjorde det? Jamen, jeg lejede en bil. På Kypern? Ja. Og så kørte jeg hen til færgelejet. Ja. Og så sad jeg så på bagsædet. Altså bagved, så sad hun bagved rettet, og så havde jeg så armene om, sådan som om det var mig, der styrede. Så du havde armene igennem hendes jakke? Ja, igennem jakken, og så styrede jeg bilen.
Hele vejen tilbage til Danmark? Ja. Hold kæft, det lyder farligt. Det er en hård tur. Ja, det kan jeg det vil jeg sige, men ja. Vi tog ikke motorvejen op igennem Tyskland, vi tog landevej. Ja. Så det tog 19 dage, så var vi hjemme igen. 19 dage i høj sol? Ja, i princippet var det kun mig, der var hjemme igen. 19 dage i høj sol? Nej, i bilen. Ja. Der var tag på. Men du sagde lige til, at det var varm sommer. Ja. Og du kører med din døde hustru i en bil i 19 dage. Ja. Det må have været et levende mareridt. Nej, det var et dødt mareridt. Jeg tror ikke helt, du forstår det. Nej. Det er undskyld ikke. Men der er aircondition i sådan en Opel Corsa. Ja, der skal lige være ret meget aircondition i, vil jeg sige, for at holde dig kæft. Ja. Men det lyder som et, så det var det første gang, du selv prøvede at smule et menneske? Ja, og det gik super fint. Ja. Altså jeg vil sige, at jeg har smuglet en del siden, men jeg har aldrig fået det samme ud af det, altså pengemæssigt. For det her, det gav satme godt. Nå, hvordan kan det være? Livsforsikring. Ja. Den gav rigtig. Og der fik du så blod på tanden? Nej, der skete ikke noget. Men der besluttede du dig så for at blive menneskesmugler. Ja. Og følge din fars fodspor. Ja. Ja, altid. Ja. Det vil jeg gerne høre meget mere om. Men vi har lige vores første gæst over. Ja. Ja, så det er jo en lidt en anden verden, end den du kommer fra professionelt. Ja, det er det. Ja. Det her er en lyssky karriere, levevej. Ja. Er din lovlig, vil du sige? Ikke længere. Nej, den har været lovlig. Ja. Ja, men hvad er det, der gør den ulovlig? Dan Jørgensen. Det var Dan Jørgensen. Jamen, så tror jeg ikke, jeg helt forstår, hvad det er for en film, du laver. Vi er enige om, at den sidste film, du lavede, for eksempel, ja. Er Den frække bæver. Den frække bæver. Der ser man bæver, der parser. Ja. Og du har lavet en film med heste, der parser. Ja. Du har lavet en film med blåmejser, der parser. Blåmejser, ja. Har Dan Jørgensen noget imod, at dyr parser? Ja, det har han. Er du sikker på det? Nej. Nej, men nu er det jo fordi, det er jo heller ikke som sådan dyr. Det er jo nogen, jeg har castet. Til at være dyr. Nej. Jamen, kan du lige forklare mig hurtigt, hvad det så går ud på? Det går ud på, at jeg går rundt omkring i forskellige provinsbyer. Det kunne det være, for eksempel. Kolding? Kolding, for eksempel. Ja. Og så har jeg været rundt hele dagen i dag og kigget efter folk med store tænder. Fordi det kan jo både være til bæverfilm og til hestefilm, ikke? Til frække bæver 2. Ja. Ja. Lykkes det så at finde nogen her i Kolding? Bid i toren hedder den. Det er også en nicheproduktion. Så har jeg lidt efter folk. Har I det hedder Gnæv Gren? Og så griber jeg igen chancen til at sige tusind tak til alle jer, der støtter Brian Mørk Show inde på tier.dk. Jeg har sagt det her 1 million gange, og jeg kommer nok til at sige det 1 million gange til. Tak til de 2,5-3% af jer, der støtter med et lille beløb per afsnit. Der er nogle af jer, der støtter med 3 kroner. Der er nogle af jer, der støtter med 5, 10, 20, 15, 20. Der er nogle her på 30. Der er nogle, der støtter med 10.000 kroner per afsnit. Det er der ikke, fordi så vil jeg ikke behøve at lave det her, den her lille snak. Det er små beløb, man støtter med. Men du ved, mange begge små gør det muligt at producere Brian Mørk Show i al fremtid. Jeg kunne godt tænke mig, at vi kunne lave meget mere Brian Mørk Show, men det kræver selvfølgelig, at der kommer nogle flere penge ind, for ellers er jeg nødt til at lave andre ting også. Det er utroligt. Altså, tænk, hvis jeg bare kunne lave det her. Tænk, hvis det her var mit job. At jeg bare hele tiden kunne arrangere nyere og federe og større Brian Mørk Show. Større shows, større live shows, større stjerner. Nej, det er jo altså, det er jo bare drømme, ikke? Men det kunne være fedt. Tak til alle jer, der støtter og gør det muligt for os at lave det. Og tak til alle jer andre, der bare lytter. Ikke helt så meget tak, selvfølgelig, fordi I er nogle nasse-helte. I stadig ikke helte, fordi I lytter til Brian Mørk Show, jo. Så tak til jer. Og så skal man lige huske på, når man støtter Brian Mørk Show inde på tier.dk, så får man jo et månedligt gratis afsnit, som ingen andre mennesker får lov til at lytte til. Kun folk, der støtter. Og det alene er jo grund nok til at skille sig af med et par skillinger til at støtte showet. Jeg ved godt, at det er hårde tider, og det er godt, at du ikke har 5 kroner per afsnit. Det er jo hele 20 kroner om måneden. Og det er godt, at du ikke har en 10'er, fordi det er jo hele 40 kroner om måneden, bare for at lytte til Brian Mørk Show. Og for de penge kunne du få næsten en hel kop kaffe i København. Så tak til alle jer, der gider og orker og har råd til det. Og tak til alle andre også. Kan I have det i en pose? Men tilbage til, at du finder sådan nogle mennesker, som så skal klæde sig ud som bæver. Er det der foregår? Ja, så er de jo ikke klædt ud. Det er jo kostymer jo. Altså, de spiller en rolle. Hvis det klædt kostymer, ud. Så er de vel klædt ud. Nej, det er jo ikke klædt ud. Det er jo, de spiller en rolle jo. Ja, ja, tak. Så er de, ikke klædt ud, så de spiller de en rolle som bæver. Jaha. Og så er de ude, så laver de dæmninger og flørter. Der er utrolig langt forspil med sådan
To mennesker fra Kolding, der spiller bæver. De laver dæver, laver bævninger. Hvad jeg der er fyldt med? Ja. De laver dæmninger og flirter simpelthen. Ja, ja, ja. Ja. Og så party herude. Og så party så. Ja. Ja. Så du har nogle mennesker, der så får et dyrekostyme på. Ja. Og så party så i det habitat, dyret vil leve i. Vi har en lang castingproces. Ja. Ja. Og jeg er bare interesseret i filmen med Blomrejser. Ja. Hvordan foregår det? Jeg bliver skudt meget langt væk fra. Så de ser små ud. Ja. Og så er det meget koldt, så de er helt blå i det. Ja, ja. Er det op på en lille gren, en lille kvist? Ja, det er jo en stor kvist, ja, men bare langt væk fra. Aha, altså. Ja. Og så har vi, det var i Vojens. Vi var nede og finde to blomhejser dernede. Michael og Annika. Jamen, og så måtte vi hele til Haderslev for at finde en gren, der var stor nok til Michael. Så ham der op på. Og så kørte jeg til Åben Rå og filmede derfra, for at han kunne se lille nok ud. Han var en stor fyr, kan jeg regne. Ja. Så Annika, så ligger hun på æg, og så er han sådan... Han bruser simpelthen, som blommer. Ja, han bruser sig op. Og så hopper han på hende. Ja, ja. På trods af, at hun har æg. Ja. Ja, ja, det er jo så ikke. Han er ikke en hensynsfuld blommer. Nej, det tror jeg heller ikke. Men må jeg høre? Castingprocessen, lad os sige, i dag nede i Koldingby. Ja. Du finder så en med store tænder til bæverfilmen. Ja. Hvem var det i dag? Kan du løfte sløret for hvem? Det var Kjell. Ja, Kjell ser du sådan nede på Kjell, nede i byen, ikke? Tænk Kjell, der har store tænder på Kjell. Hvordan starter du den samtale? Hvordan caster du sådan en person? Så ser jeg, kunne du tænke dig at være med i en film? Du har potentiale. Mm. Ja? Ja, det vil Kjell gerne. Jeg tror ikke, Kjell havde for meget kørende for sig i forvejen. Nej. Og så sagde Kjell, hvad er det, du særlig kan lide ved mig? Jeg sagde, du har flotte, flotte tænder. Ja, ja. Og så har du en hale, det er ikke så sådan en helt flad hale. Det er ikke så mange, der har det. Men det er flere i Koldingen, end man lige skulle regne. Og så havde vi en castingproces, hvor jeg havde taget en stor kævel med, han skulle bide over. Og det kunne han godt. Det kunne jeg godt finde ud af. Ja. Og så fik han rollen til med. Vidste han godt, at han skulle dyrke sex i den film? Altså, det er jo en bonus, der kommer for mange efterfølgende. Ja. Og nu vil jeg sige, da først vi fik Birte ned i bæverkostymet, så vil jeg sige, så var Kjell også, det var han med på. Så var han klar på det? Ja, det var han. Men det skulle være under vand jo. Ja, men det, hvordan gør de det? Ja, hvordan gør man det? Ja, det er jo mere fugtigt, vil jeg sige. Altså... Ja, under vandet er det vel, ja. Ja, de bæver gør det ikke meget anderledes end andre dyr. Bortset fra, at de gør det med bæver-ting. Jamen, hvis nu vi kigger på de her sådan, 600 mennesker, der sidder her i aften. Ja. hvis nogle af de mennesker sidder og tænker, jeg kunne ikke godt tænke mig at være med i sådan en film. Ja. Jeg har nogle dyre kvaliteter, kan man sige, ikke? Ja. Hvad kan man tjene på sådan en film? Man kan tjene det fælles bedste. Så man tjener samfundet til. Ja, man tjener samfundet og sin familie til ære. Og så kan man jo være med i et kunstprodukt, der kommer til at stå i generationer efter generationer efter generationer på markedet i Bones. Hvor folk kommer forbi og tænker, hvad er 17? Er det Marianne? Så ja, det er nemlig Marianne i en helt særlig udgave af Sikken Frækgede 4. Marianne fik lov til at spille i flere film. Må jeg ikke lige hoppe tilbage til dig, fordi for at få det mere lødigt, hvis man er så hvor det er no offense til dig, men for at få det mere lødigt, vil jeg gerne tilbage til menneskesmugleri. Det første menneske, du smuglede, som ikke var din afdøde hustru. Ja. Kan du fortælle os, hvad var det for et menneske, og hvad var omstændighederne? Jamen, der var jeg... Altså, jeg smugler kun fra Tyskland nu, altså til Danmark. Var det en kort tur? Ja. Ja. Det andet, det var simpelthen for anstrengende. 17 dage i sådan en kort. Eller 19, ikke? Jeg tog bussen de sidste 2 dage. Ja. Så fra Tyskland af, der er mennesker dernede, der gerne vil smugles til Danmark? Ja, ja, præcis, over grænsen. Og jeg har jo fundet den
Er der nogen, der hører det her? Nej. Nej. Metoden er jo, at jeg har købt en rustvogn. Nå, for søren. Og så smuler jeg den simpelthen inde bag i rustvognen. I en kiste, ovenikøbet? Ja, det er da en god idé. Det vil jeg da, ja, det skal det vil jeg da begynde på. Ja. Så du kører til Tyskland. Ja. Du får kontakt til en person, der gerne vil til Danmark. Ja. Og hvad kunne det være for eksempel for en person? Jamen, det kunne være en, der hedder Jim. Ja, vi tænker ligesom dig. Ja. Jeg tænker mere, hvad for en situation er mennesket i, der gør, at det gerne vil til Danmark over grænsen? Jamen, det kunne være en flygtning. Ja, hvorfra for eksempel? En, der skal flytte fra et andet sted. Altså. En flygtning, ikke en flytning. En flytning. En flytning. Ja, altså en, der skal flytte til Danmark. Så du har også møbler om bag vores hår? Det kan man nemt have. Altså, en sovesofa, den glider lige ind. Ja, det gør den. Aha. Dobbelt seng på taget. Ja. Men, et rustvogn med en dobbelt seng på taget. Ja. Og så kører du over grænsen, ja. Og så er der ikke nogen, der undersøger bilen eller noget som helst? Nej, de vinker bare igennem. Ja, når man kommer i en rustvogn, så altså, det er jo lige ved politiet til at have den af. Hold da op. Altså kun lige ved, de har ikke hat på. Ja. Men hvad kan du så tjene på sådan en smule? Der er jo gode penge, der ikke det? Jo, altså jeg kan godt lave 400 kroner på sådan en tur. 400 kroner, det er ikke meget. Nej, men så koster det ekstra, hvis der skal møbler med jo. Ja, det er stadigvæk ikke ret mange penge. Kan man ikke sige, at hvis nu du kan køre over grænsen uden at blive tjekket, er der ikke ting, du kunne smule, der vil give dig flere penge, tror jeg? Det kunne også være, at jeg gjorde det jo. Nå for hulen. Gør du det? Det vil jeg ikke udtale mig om. Men hvis du behøver ikke så blinke til mig. Hvis jeg har fået noget i øjet, så slap det. Hvis når du sidder en person her blandt de 800 mennesker der her i aften, som selv kunne tænke sig at kokain. Når du spørger så direkte. Ja, men du kan også smule kokain. Ja. Det giver vel meget mere, gør det ikke det? Det giver rigtig godt. Ja, det giver meget rigtig godt. Jamen, der kan jeg godt tjene 900 kroner. Altså, det er jo mere end dobbelt af en Det kan ikke betale. Jo, det kan betale. Nej, det kan ikke. Benzin, det er jo ikke anden. Der tror jeg giver. Jeg tror, hvad koster det literen? Det ved jeg ikke engang. Er det en 45? Hvad koster det? Hvorfor ved du ikke det? Dit job er at køre bil. 12. Så 13 kroner. 14. 15. Ja, lad os sige 20. Det. Ja, okay. 19. 10 kroner literen. Ja. I Tyskland. Ja, men stadig 900 kroner for at fylde en rustvogn med kokain og køre den over grænsen. Ja. Nu er det ikke mig, der har sagt, at jeg fylder den. Hvor meget har du med? Bare sådan lige en lille brev. Hvor meget er det? Det er sådan en... Er det bare til eget forbrug? Nej. Jeg deler. Jeg kan gerne ud. Med? Vil du prøve? Nej, jeg bruger ikke... Jeg kunne ikke tænke mig at bruge det. Har du prøvet kokain? Nej, jeg har ikke prøvet nogen form for øfeserende stoffer overhovedet. Øfeserende stoffer? Jeg har aldrig prøvet... Øfficerende stoffer, nej, det har faktisk aldrig sådan... men hvordan føles det? Kan du ikke prøve at fortælle os de... Det er fedt. Har du prøvet, Rille? Ja. Hvad for nogle øfficerende stoffer har du prøvet? Jeg har prøvet mange ting. Jeg har været på amfetamin og MDMA, og en gang har jeg drukket traktorbenzin. Jeg har taget HF. Ja. Traktorbenzin? Ja. Det var der jo alligevel. Hvilken ros får man af traktorbenzin? Sådan en meget dyb, dyrisk ros. Ja. Og suge den direkte for en John Deere. Altså, det er... Det skal jeg da prøve. Ja, det skal du prøve. Ja, det skal jeg da prøve. Ja, det skal du prøve. Det skal jeg da prøve. Ja, det skal du prøve. Ja. Du skal prøve det. Prøver jeg da. Ja, du prøver. Ja. Men jeg er ikke færdig med at snakke med dig her. De 900 kroner, du så kan tjene på at smule kokain og... Ja, plus 400 for... Plus 400 for at leve mennesker. Ja. For en flytning. Ja, det er jo 900 plus 400 kroner, det er jo... Altså, og så minus benzinudgifterne. Ja. Så er det jo... Ja, det er stadig gode penge, ikke? Ja. Jeg kan ikke lige regne det ud nu, for det kommer også an på, hvor langt ned i Tyskland jeg skal hente vedkommende. Ja, hvor langt er det så? Jamen, det er jo forskelligt. Jamen, sidste gang. Sidste gang, Kassel. Jeg kan så høre på publikum, at de folk her ved godt, hvor Kassel ligger i Tyskland. Hvor ligger Kassel i Tyskland? Kassel, det ligger sådan næsten nede midt i Tyskland. Nede midt i Tyskland? Ja. Ja, det kan jo godt tage et stykke tid. Ich har jeg også været nede henne. Men det vil sige, det er, at for de penge, du så kan tjene der, ikke? Ja. Det kan du ikke brødføde en familie for, tænker jeg. Nej, men jeg har jo heller ikke nogen familie længere. Og I nåede ikke at... I nåede ikke at få børn, heldigvis? Nej. Nej. Heldigvis. Ja. Nå?
Men det gjorde jeg ikke så, kan jeg regne. Nej, det gør vi ikke. Det er altid os. Og du har ikke fundet det? Er det altid os? At vi ikke fik børn? Det forstår jeg ikke, hvordan det kan... Altså, fordi du synes, det er synd, at et barn vokser op uden sin mor? Lige præcis. Fair nok. Du er jo... Du må have din mening jo. Ja, tusind tak for det. Selv tak. Men du har ikke fundet en ny kone eller kæreste siden? John Deere? Ja. Er det lige meget, om det er en John Deere eller... Ja, Massa Ferguson, det giver sådan lidt en anden ros. Ja. Det er der man bliver mere sådan svimmel i det. Du har ikke fundet en ny hustru, kone, kæreste? Nej. Nå, hvordan kan det være? Jeg har engang en hele weekend på Volvo-benzin. Ja. Har du prøvet C-top-benzin? Nej, det har jeg ikke prøvet. Er det lækkert? Nu siger jeg, jeg har ikke prøvet det. Nej, jeg har ikke prøvet det. Er der nogen, der har prøvet det? Du har ikke fået en hustru, eller? En hys? Hustru. Nej, du har ikke fået det havde jeg. Du har ikke fundet kærligheden siden? Det har jeg ikke, nej. Nej, hvordan kan det være? Jamen, det ved jeg. Jeg har ikke rigtig let. Altså, jeg har lidt, men ikke let. Nej. Som jeg plejer at sige. Men det er ikke, når du savner i livet at have en... Jamen, jeg har en sauna. Det har jeg ikke, nej. Jeg bryder mig ikke om varmen. Nej. Det synes jeg gjorde klart tidligere. Altså. Og jeg spurgte, du ikke savner en partner i livet. Du savner ikke kærligheden. Nej, fordi hvad er kærligheden? Det ved jeg ikke. Nej. Præcis. Kærligheden er at møde en anden blomrejse. Som er lige så liderlig som dig selv. Ja. Men jeg kan så spørge dig, når du laver dine film, har du familie? Ja, jeg har masser af familie. Hvad har du af familie? Vi er en stor familie også, alle os, der producerer. Det er ikke det, jeg mener. Har du din egen familie, kone og børn og den slags? Ja. Det var et mærkeligt svar. Hvad mener du med... Jeg har omkring 325 dage på on the road hver år, så jeg regner med, at de er der endnu. Og så du er gift? Ja. Og ja. I har avlet børn? Ja. Hvad hedder din kone? Hvad hun hedder? Og hvad laver hun til daglig? Det skal du ikke blande dig i, altså. Må ikke høre, hvad hun hedder? Men hvad er det, du vil med hende? Jeg vil ikke være med din kone. Og nu har jeg ikke lyst til at spørge, hvad dine børn hedder. Hvorfor vil du ikke det? Hvad har hun gjort dig? Ikke noget. Men det ved du ikke, når du ikke ved, hvem hun ikke er. Nej, det var dog. Utroligt, altså. Er det det? Er det utroligt? Ja. Har du interviewet før? Et par gange har jeg det, men det plejer ikke at være så svært, synes jeg. Hvis jeg er helt ærlig. Jamen, det skal du være. Er det ikke ligesom det går ud på? At være helt ærlig? Jo. Ja vel. Jo, tak. Jeg er også glad for, at du ikke lyver. Jamen, det gør jeg heller ikke. Tak. Selv tak. Skulle det være en anden gang? Nå, ja, tak for det. Men jeg kunne også høre om dit familieforhold. Hvis du er på vejen så mange dage om året, ja, så er det som sagt ikke så meget, du får at se til familien. Som hvem siger? Så får du ikke set så meget til familien. Safe. Du ved da ikke, hvor jeg ser dem hen. Altså... Er de ikke derhjemme, mens du er på on the road? Jo, men jeg kan jo bare se dem langt væk fra. Skype? Ja, okay. Ja. Eller en kikkert. Ja, tak. Tak. Du er ikke selv med i din film? Er det en konstatering eller et spørgsmål? Eller... Jeg kan fornemme, at du har fulgt med. Jeg har ikke set en eneste af det. Vi kan prøve at spørge publikum herinde. Du har ikke set en eneste af min film? Nej, ikke en eneste af din film. Og så har du bedt mig om at komme og fortælle om det, uden at have set dem overhovedet. Ja, vi kan prøve at spørge publikum herinde. Klap en enkelt gang, hvis du har set en af... jeg har glemt dit navn. Rille Rum. Rille Rums. Har du allerede glemt mit navn? Jeg er ked af det. Er der nogen herinde, der har set... Du skal ikke have noget med min kone og gøre det, ikke også det, altså. Er der herinde, der har set en eneste af Rille Rums film? Prøv at klap en enkelt gang. Der sidder et par kvinder nede bagved, kan jeg så se. Det var en søløv. Må spørge... Du kan høre det på lufferne. Hvilken af Rilles film er det, du har set? Den er Musvit. Musvitten? Ja. Den frække Musvit, gætter jeg på. Du må have set den anden instruktør. Vi laver kun blommeiser hos os. Det er fordi, der er konkurrerende naturfilm. Ja. Så når jeg laver en ulv, en fræk ulv, så laver de en fræk jæv. Og det er bare, altså... Så de kopierer dine film, så ja. Ja. Så jeg laver blommeiser, de laver musvitter. Ja. Man kan godt se forskellen. Ja. Hvis jeg skulle blive menneskesmugler en dag, hvis nu det her interviewstads ikke går så godt,
Jamen, det er en meget sandsynlig scenarie, vil jeg sige. Hvad for nogle, kan du give mig tre gode råd til, hvordan man kommer ind i den branche? Jo, altså, det første råd er jo, find ud af, hvor du vil smule. Ja. Altså, i starten, der smulte jeg mest mellem Viborg og Silkeborg. Og det var sgu ikke, der var ikke gang i den. Der er ikke mange, der skal smules fra Viborg til Silkeborg. Nej, det er der ikke. Nej. Det er der ikke. Så find et sted. Et godt sted, find ikke? Et godt sted. Find et godt sted. Find metoden. Ja. Altså, det er vigtigt at have metoden. Og det er en rustvogn, for eksempel? Rustvogn. Ja. Det kunne være en metode. En anden metode kunne være en flyttebil. Ja, god. Fuck, det er da en bedre idé. Det er en meget god idé. Ja. Det kunne da godt være, ja. Og det sidste... Så kan jeg jo have alle møblerne med. Ja, det kan du. Så skal jeg ikke køre så mange gange. Ja. Når jeg flytter fra... Stop en gang, så for 900 kroner, der kører du fra Kassel til Danmark og tilbage ned for at hente møblerne i en rustvogn. Det kan slet ikke... Ja, nogle gange jo. Ja, ja. Altså, alle efter mange møbler jo. Ja, slet ikke mange gange. Men der vil da være klart være bedre med en flyttevogn. Meget bedre. Og hvad er det sidste gode råd, synes du? Det sidste gode råd? Ja, det skulle jeg nok have tænkt over. Beliggenhed, beliggenhed, beliggenhed. Jamen, spørgsmålet går faktisk videre til dig. Hvis jeg godt kunne tænke mig at lave naturfilm. Ja. Eller hvis nogen her blandt de 1600 mennesker, der er i aften, kunne tænke sig at lave naturfilm. Beliggenhed, beliggenhed, beliggenhed. Ja, det forstår jeg ikke. Det handler om, hvor du ligger og kigger. Ja. Det er okay. Du skal finde nogen, som ligner dyr. Ja. Og så skal du kigge i deres øjne og se, at de er liderlige. Og det sidste råd? Og det sidste er bare at gå langt væk, så de bliver små nok til at være dyr. Ja, ja, ja. Hvad så, hvis de skal spille større dyr? For eksempel som i Den Frække Hest? Så skal du gå meget tæt på. Eller du skal zoome. Helt tæt på. Mine damer og herrer, jeg tror, vi er nødt til at stoppe her. Vi har ikke så meget mere tid. Vil I gøre mig en tjeneste at give en kæmpe stor hånd til en caster til naturfilm? Og en menneskesmugler. Valdemar Pustenik og Carsten Bang. Giv en hånd. Du har lige lyttet til en lytbar podcast. Vi håber, du har lyst til at lytte til nogle flere.